Og her går vi så lidt i Kongens Park, eller som vi ellers kender det, Botanisk Have. Og det er mig, det er Dennis. Og jeg er ligesom på vej til stedet for refleksion. Øh, fordi jeg synes ligesom, jeg trænger til at reflektere over den her tur, som jeg ligesom været på gennem hele Australien. Ikke? Så derfor synes jeg ligesom, det er ret vigtigt, at man ligesom, det her, at det er ret vigtigt, at man lige skal afslutte turen på god manér, ikke? Så nu har jeg været gennem hele Sydney, men som så er Perth. Og derfor skal jeg lige hen, ikke? Og sidde herovre ved stenen, ikke? Den sten, der er sådan lidt længere fremme, ikke? Og skal jeg lige sidde og tænke over, hvordan denne tur egentlig er gået. Og hvis du kigger og lytter, så kan du høre den fløjtende gøge, så faktisk, eller den fløjtende jøde, faktisk direkte oversat whistling kite, som faktisk man kan finde over hele Australien, ikke også? Nå, men kan I have det derhjemme? Hyggehejse.